Update på dagen i dag. Og på til os her. Håber I vil høre os noget. Sådan er det operation, eller så til ud i dag. Efter 14 dage. Hvad skal man så få et stykke på plads, det kan vi få? Hvordan har du det i dag? Ja, men hvad, hvordan har du det? Har vi godt? Så er der til, at du kan komme til at gå. Ja. Så er der til på mandag. Nej, Der skal du til at genoptræne. det skal jeg ikke. Jeg skal til en by. Ja, det er også Og fint. snakke, det er ikke genoptræning. Så. Og det er noget, de hjælper med, at han skal bruge. Men hvordan har I det i dag? ID. ID. Hvordan Altså som ID. har I også bare det totalt møgvejr, pis regnvejr? Ja, det tror jeg nok, jeg har. Jeg tror, der er over hele Danmark. Nå, tror du det? Ja. Er det møgvejr? Ja, så er det skubbetid. Skovvejr er det vejr. Husk at like og subscribe. Det kunne være super hyggeligt. Og når man kan like, subscribe. Er det så?